velkommen til min vlog. I dag er vi i Broby, og jeg kører stor bane i dag. Og den er faktisk ret god. På stor bane, der har jeg både svingene, men også sporene meget større. Det er virkelig, virkelig sjovt. Været på stor bane. Det har været vildt fedt. Jeg må svært køre mere, fordi træningen er slut på stor bane. Jeg vil helst komme så meget mere, fordi det har været vildt sjovt. Det har været en rigtig god træning. Tak fordi I ser med. Vi ses til næste vlog. Husk at like og subscribe. Yeah.